Fejl nummer 5. De forsøger selv. Rigtig mange coaches og behandlere, de sparer sig fattige. De læser en kursusbeskrivelse, en workshop eller mentorforløb eller et online-forløb for den sags skyld. Ser indholdsbeskrivelsen, kort overskrift, måske de heldige, da de er en kort uddybende tekst. Og så tænker de, det kan jeg da gøre selv. Så laver de en plan, mandag skal det, tirsdag det, onsdag det, og så klapper de sig selv på skuldrene og siger, fedt, så sparer jeg det de penge. Men det er jo ikke sådan, det hænger sammen. Både du og jeg ved, at hvis vi skal skabe nogle resultater, der er anderledes end de resultater, vi har skabt indtil nu, så skal vi gøre noget andet end det, vi har gjort indtil nu. Og vi ved ikke, hvad vi ikke ved. Så derfor skal vi hele tiden søge ny viden og ny inspiration. Inden for det sidste halve år har jeg deltaget på 4 forskellige online-forløb. Det er ikke almindeligt at deltage på så mange inden for så kort tid, men sådan er situationen lige nu. Men det gør, at min markedsføring for eksempel er markant anderledes nu, end den var for 6 måneder siden. Det gør også min viden er opdateret, og det gør, at mine deltagere får adgang til en opdateret viden, der gør, at de kan skabe endnu bedre resultater hos mig, end de kan gøre hos mine konkurrenter, som måske ikke holder sig opdateret på samme måde. Så derfor så skal du investere i din virksomhed, så du kan holde dig opdateret, og så dine kunder får langt bedre resultater hos dig, end de gør hos dine konkurrenter. Så overvej, hvor er det næste, du skal investere i din virksomhed, så du og din virksomhed er helt fremme i forreste række. Rigtig god fornøjelse. Hej.